Jeg tror, der kommer cirka 2 millioner. Ja, det er omkring. Det vil jeg også sige. Omkring 2 millioner, tror jeg. 0,5 million. 4,5 million. 14.000. 1 million. 200.000. Cirka 80.000. Jeg tror 5 millioner. Jeg vil tro, der kommer omkring 1 million om året. Jeg tror, der kommer omkring 800.000. 7.550 mennesker.